Hej alle sammen, og glædelig påske. Jeg er taget til Moesgaard i dag, sammen med tre gode venner. Rune, Tobias og Torben. Tobias og Torben er gået ned til vandet. Rune er lige løbet op for at hente noget i bilen. Og vi tager ud og fisker havørreder i dag. Vi holder rigtig, rigtig god afstand. Og satser på, at vi kan fange en fisk eller to. Kig med her. Tak. Jeg satte lidt på, at tidevandet kan hjælpe os. Så vi er gået i gang med at fiske cirka en time og et kvarter før højvandet. Så vi egentlig fisker, mens det bliver højvandet, som egentlig skulle gøre, at fisken begynder at trække ind af. Det blæser ikke ret meget. Det vind, der er, det kommer så lidt fra venstre og lidt fra ryggen. Solen skinner. Og det kan næsten ikke være meget bedre, det her. Ja, det er altså træls, det er det, man sidder helt fast i. Så den er lidt træls. Men langs den, det er stik her. Og så i virkeligheden er der et helt flat stik her, hvor de godt kan jage henover også. Hen til den beton. Jo. Hvis vi tager dem et godt stykke ude, jamen så gør det jo ikke noget, så burde de ikke kunne se os. Bunden er meget varieret med forskellige vandplanter, både røde og grønne og nye og gamle, så der burde være noget foder til de helt små organismer, og som tiltrækker de helt små fisk, som tiltrækker lidt større fisk, og så skulle ørerne også gerne være her. Og så skulle vi også gerne kunne nappe en enkelt eller to i dag. Fuck! Jakke. Det har været en 30-35 eller sådan noget, det der. Nej. Nej. Jeg kan ikke i om. Vi begynder at få lidt småhug her. Og jeg har lige haft en fisk på. Hvad? Nu er der liv. Ja, nu er der liv. Det er vandskifte eller vejrskifte eller et eller andet. Ja, højvandet er jo nu. Det er lige præcis nu. Torben og jeg er lige kommet lidt foran de andre. Vi er kommet hen til en pynt, hvor der begynder at komme hug. Der er lidt smolt, der svømmer rundt herude og slår lidt til det, men vi har også haft et par hug fra lidt større fisk. Lige efter en på, jeg mener, der er omkring 30 cm. Det er svært at sige, men der var noget størrelse i den, som så hoppede af. Så nu ser vi, om vi ikke kan fange lidt herude på pynten. Naturen fejler stadigvæk ikke en skid her. Så nu sidder jeg her igen og har haft en enkelt fisk på, som hoppede hurtigt af. Og så sidder man og overvejer sin taktik. Skal man skifte blink? Skal man skifte over til en anden gennemløber? Skal man sætte sådan en countdown på, som en svog og fangede en fin fisk på i går? Eller er det djursvobler? Den kaster jo bare vanvittigt godt. Og så er spørgsmålet så lige nu. Er det så de naturtro rolige, vi skal have fat i? Eller er det dem med masser af farve på? Sådan en djævel her eventuelt. Eller skal vi have sat en stor fed hvid striber på, der bare laver en masse ballader, en masse ravage, flytter en masse vand? Jeg ved det ikke, men jeg prøver et eller andet. Det havde jeg så 100% ikke regnet med, da jeg vågnede i morges. Thank you.
Djurs wobbleren har altid været en favorit. Nu må vi se, om jeg kan fange på den. Det ser okay ud. Dagens første fisk til mig. Ja! Nej, hvor fint! Okay. Hold, hold. Ja. Kan du holde stangen? Er fin på? Prøv at se en fin. Jeg skal bare lige have den lyset. Jeg står lige på holden med. Ja. Prøv at se her. Hvor fint! Kæft, det var godt. Hold kæft. Yes. Sådan. Jamen, hvad hedder det? Jamen, så hedder det bingo. Bingo til mig. Det har jeg aldrig sagt før. Nå, det var fandme da fint. Og det var på... Hold kæft. Og så er der film. Og der er fisk på film. Jeg kan slet ikke snakke dansk. Så er en lille grøn satan der. På sådan en lille grøn satan her. Med sådan nogle klassiske reflekser på. Jamen, sådan helt fuld smadret på blå refleks. Den har jeg fået i fødselsdagsgave af min hund, faktisk. Og du har fanget en snegl. Og det her, det var et kast, hvor jeg... Min hund har i hvert fald foræret mig den. Jeg tror, den har fået hjælp. Men jeg tog faktisk et kast ind langs kysten. Til trods for, at du havde fanget udefor. Og så sagde det bare... Duff. Vi er taget et andet sted hen. Og vi er taget ud at fiske. Og det er lavvandet nu. Der går lige en 4 timer, før der er højvandet. Men vinden er rolig, vejret er dejligt, og ja, så kan vi se, hvordan bunden er, vi kan se, hvor tangbælterne er, og vi kan se, at der er rigtig mange sandorme her, så det burde være godt til havørrederne. Her kan vi rigtig se sandorme toppene. Det er vildt, så mange sandorme der er her. Det bliver godt lidt senere på dagen. Er der lidt størrelse på? Nej. Måske har vi lige på målen, men så er det i hvert fald en genudsætter. Ja. En gen. Nej, den er fin. En god farve. Det er den, vi lige har fat i. Jeg ikke er færdig med at lege. Skal jeg tage din stang for dig? Jeg tror, jeg har fået kort line på her. Hvis du bare kan holde den der, så er det fint. Så lægger det her skidt igen. Ja. Skal jeg tage stangen for dig? Det må du gerne. Jeg kommer lige lidt tættere på, så jeg kan finde ud af at pege det her kamera. Hvad har vi et problem, Bjarke? Hvad har vi et problem? Vi målte jo ikke den, du havde jo. Din, den er lige en halv centimeter mindre. Ja, jeg tror, den er en halv centimeter mere, den her. Din er lidt din er en tand tykkere. Den her krog, den har sat sig i alle hjørner. Har den det? Jeg skal lige se, hvordan jeg kan gøre det her bedst. Så. Var det nederste krog, der kom fri der? Ja, det var faktisk bokstangen, der klikkede. Skal jeg hjælpe med åben mund på den? Nu kommer den. Sådan der. Så. Godt. Og hvis du kan komme til at genudsætte den. Ja, men vi skal lige se her nogle gode billedoptagelser, vi kan måle, når vi kommer hjem. Hvad for en, der var størst? Ja. Nej! Jesus, det var min! Hurra! Hurra! Hold kæft! Jamen det var jo... Jeg tror, vi har fundet dagens spot. Ja. Nej, hvor er det fint. Jamen... Jeg vil gerne være med til at din vejen. Klassisk arv. Må jeg lige se den her?
en, nu skal jeg lige se, en hvid og lyserød striber, størrelse 12 gram. Det er sgu meget nær det samme som den størrelse, jeg fisker med. Fantastisk. Jamen, fedt. Jeg er ikke bange for at indrømme, at det er en tand større. Så jeg har bingo, du har bango. Jeg ved det ikke, jeg kan ikke bedømme det. Nej, men det kan jeg, fordi jeg... Det lyder meget godt, at jeg indrømmer på film, at, jeg, at du har fanget noget, der er større end min. Kenneth har lige her følger to gange. Åh, oh, fisk, fisk, fisk! Og jeg har det på video! Åh! Oh. Hvor vanvittigt! Hvad? Ja, der er en stil herude. Ja, hvor vanvittigt! Ej, hvor fint! Ej, hvor er den flot, Kenneth, den her. Bongo! Bongo, ja. Kæft, hvor fedt. Så er der 2-1. Så er der 2-1. Og jeg havde lige tændt kameraet, så den filmede, at den tog det hele. Ja, for du skulle lige sige, at jeg havde haft... Jeg havde lige sagt, at du havde haft 2 følgere. Og så siger du bare, fisk, fisk, fisk. Ja. Ej, det var satme fint. Der er lige gået en lille drop derude. Jamen, der er flere, tror jeg. Hvor er det latterligt! Hvor latterligt! Hold kæft, mand! Bingo, bongo, bongo! Ja! Ej, det var vildt. Nå, men så har jeg 2 fisk, der tager i samme optagelse. Men de tager godt nok voldsomt, dem her. Det er ikke bare sådan, de er kroget ud i saksen. Det er som om, de virkelig prøver at sluge det. Prøv at kaste lidt længere, lidt længere fremad. Ja, det prøver lige, mens du opfører. Følger, følger, følger. Nå, den var fin. Rigtig brun farvet fisk. Altså fin farve eller fin størrelse? En 30-35. Nej, det var ikke stor. 30-35 var rigtig fin brun farve. Nøj. Hvor er det her bare et fint sted. Er jeg under dig, eller hvad tror du? Ja, jeg tror, du har lige at svige rundt. Det kan bare ikke være meget mere fantastisk, end når man fanger eller rammer sådan en stime, ikke? Jeg tror, når man har en følger, så er det der, man bare... Det er pissevigtigt, at man laver et spinstop. Det var lige en følger, der lige tog i 11. time. Rolig. Hold kæft. Ej, hvor er den flot.
Vil du med herovre? Ja. Jeg har taget alle tre krogespidser. En virkelig flot fisk. Det var vildt. Jeg nåede lige at sige, at der var en følger. Og så, eller det prøvede jeg at sige. Der er og så du ramte et hul igen. Ja, nej, den tog lige fra, og så vendte den om og tog den igen. Kæft, hvor godt. Er du okay, Løj? Godt. Jeg bliver mere og mere okay her. Det derovre, det var ikke sjovt. Jeg har fået vand bagerst i vadersen. Tror du, det var her, han snakkede om, eller hvad? Prøv at se her. Alt det sorte her. Det er fordi, vi har været ude at gå, hvor vi synker i. Hvor vi har været 10-15 cm under. Med støvlerne. Det var ikke sjovt. Der følte jeg, at jeg var presset. Og snublede en halv enkelt gang. Oh, fuck. Ind og fange nogle flere fisk. Turen til Moesgård var skidegod. Fordi vejret var perfekt, og det var godt selskab, og vi havde kontakt til lidt småfisk. Men det var først turen her til Kolding, der virkelig gav fisk. Det blev til 5 fisk i dag. 1 til Kenneth, 4 til mig. Og han var måske en tand større end min, så jeg vinder bingo for første, og bango vinder han for største, og bongo vinder jeg for flest. Så det har været en god dag. Tak fordi I alle sammen kiggede med. Jeg glæder mig, så vi ses igen.